Det ser ud som om, der er noget at fylde op. Jeg vil allerførst byde jer alle sammen velkommen. Det er dejligt at se så mange interesserede. Og så vil jeg sige en meget stor tak til Tal R for at stille op til sådan en snak omkring det at lave grafik og hans forhold til det og hvorfor det er interessant for en nutidig ung kunstner, som vil kunne lave så meget andet. Jeg tror, jeg vil starte med lige at fortælle lidt forhistorie, hvordan vi startede på at arbejde sammen. Det første, vi lavede sammen, det var, jeg husker det som 5 små farvetryk, der var en Louisiana-udgivelse i forbindelse med en udstilling i 1996, tror jeg. Og Tal R gik stadig på akademiet, og jeg havde sådan godt lagt mærke til, at der var en maler, der var lidt anderledes end de andre. Men han dukkede så op, fordi han havde godt blevet bedt af Luciana om at lave en grafisk serie. Og det lavede vi, så vidt jeg husker, tror jeg, jeg gik selv. Og der gik så et par år længere, der hvor vi så havde startet med galleri i Berlin, og jeg ville lave en udstilling om malergrafikere, altså malere, som bruger grafikken som et alvorligt medium, som et eksperimenterende medium. Og til den udstilling havde jeg talt med Georg Barslitz og Per Kirkeby, og så havde jeg tænkt mig, at der skulle være en yngre generation, og der kunne jeg tænke mig på Tal R og en tysk mand, der hedder Michel Majerus. Og jeg spurgte dem begge to, og de sagde begge to ja. Jeg havde egentlig tænkt, at Tal skulle starte med at lave nogle ret store farverige ting i retning af hans malerier. Og jeg foreslog, tror jeg, nogle typier. Og Tal sagde, at det er slet ikke gammel nok til. Det er noget, der skal man ligesom have noget vist alder og være moden, fordi det er alt for forførende. Man kan alt for mange ting i. Men jeg vil rigtig gerne lave nogle små, kedelige, sort-hvide raderinger. Og han vil rigtig gerne have 12 plader at arbejde på, og det fik han så. Det jeg ikke vidste på det tidspunkt, det var, at han rigtig gerne ville lave rigtig mange små sort-hvide raderinger. Og han allerede var startet for sig selv på akademiet, og havde lavet 2 små serier med 12 små beskidte sort-hvide raderinger. Og vi fortsatte vi så samarbejdet i... jeg tror, det var 7-8 år indtil 2007, hvor vi talte, at nu er det projekt slut, og han var meget interesseret i at lave en bog med hele projektet, så man tog det samlet. Jeg vil godt lige høre dig, Tal. Det projekt, det har hele tiden stået, dels fordi jeg ligesom først opdagede det, som lidt hen ad vejen, at det var et stort projekt. Og dels fordi du faktisk havde været ret klar omkring det allerede før vi ligesom gik i gang med vores del af det. Jeg fik en lovende ung kunstner, der gik på akademiet til ligesom at ville lave små kedelige raderinger. Gladsaxe Bibliotek. Jeg 1992, før jeg kom på akademiet, der havde jeg mulighed for at lege en lejlighed i Søborg, ret tæt på Gladsaxe Bibliotek, og de havde et ret godt kunstbibliotek. Og de havde blandt andet den første af Per Kirkebys, der var den store bord med raderinger. Ja. Og den lånte jeg igen og igen. Jeg gik op og lånte den, og så når tiden var udløbet, hvis jeg ikke kom til aflønne for sent, så lånte jeg den en gang til. Men jeg fandt ligesom ud af, at de der små raderinger, som bestemt ikke var, de var ikke indbydende. På den måde, de gav ikke meget af sig. Det var, hvis man var heldig, var der et bjerg, eller tegninger af en fod eller noget. Men der var ikke meget. Han gav ikke ved dørene, de graderinger. Men det var en ret god måde at lave sådan tværsen igennem alt, hvad Per lavede. Og jeg begyndte ligesom at bruge det som en form for redskab til at læse mig ind i Pers ting. Og også at aflæse Per en metode. Jeg havde også læst, at Per han snakkede meget om det der med, at han ville, det sagde han allerede, jeg tror, i slut 60'erne, jeg vil lave min egen metode. Og jeg var så meget interesseret i det der, hvad betyder en metode? Fordi man tænker altid, at en metode, det er det samme som de figurer, en maler benytter sig af. I Pers tilfælde, Grønland, bjerge og kunsthistorie og træ og træstammer, mange, mange træstammer.
Men i bund og grund er det bare eksempler på en metode. Metoden ligger bag de her eksempler. Da jeg kiggede igennem det der grafik, så blev jeg så meget interesseret i, og der begyndte jeg at kunne forstå noget af metoden, hvordan man genbruger. Jeg begyndte også at forstå noget, jeg i mange år ikke havde kunne forstå, som det, jeg kaldte den lette hånd. Den lette hånd, det er en, der bare siger, nu har jeg malet i 10 dage, nu gør jeg sådan her med en spartel med gul maling i en streg ned igennem. Hvor kom det mod fra? Hvor kom den form for lette hånd? Hvad bygger op til det moment? Hvad bygger op til den på en måde katastrofe, på en måde fuldstændig præcise handling? Det begyndte jeg at lære om i P.S. bog på Gladsaxe Bibliotek. Så jeg var også selv interesseret. Jeg lavede alle mulige forskellige ting i de år, da jeg startede på akademiet, og jeg var sådan begyndt at blive interesseret i at også lave sådan et, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Det er jo ikke et tværsnit, det er mere sådan den diagonal, igennem hvad jeg lavede. At hver gang jeg var noget, jeg lavede, så debatterede jeg også med de der små kobberplader. Jeg debatterede hele tiden, før jeg gik i gang med malerier, efter, midt i, eller hvis der midt i billedet opstod en form for debat, så kunne man tage sådan en kobberplade, og så kunne man lave en. Utrolig godt redskab. Det var meget givende for mig selv. Jeg ved ikke, hvor givende det var for Niels, men det var meget givende for mig. Men han var gavmild nok, tosset nok til at lade mig lave de her uendelig mange kobberplader. Jeg ved ikke, om jeg svarer. Det var i hvert fald en gav mening for mig. Undervejs, da vi lavede de der mange kobberplader, hvor vi langsomt fik en rutine, at du bare satte til, når du havde brug for flere plader, og du afleverede dem typisk 12 af gangen. Ja. På nær én gang, hvor der afleverede 5 af en eller anden, ikke forstår du. Det er rigtigt. Under det, der gik det ret hurtigt op for mig, at Tal havde et meget sådan intuitivt greb om, hvad han kunne gøre med forskellige teknikker. Det var ikke fordi, at de tryk var særlig raffinerede i teknikker, det var typisk noget koldlåd og noget interstreg. Og samtidig så kom der et par patenter på bagefter. Især i starten, fordi jeg prøvede at lukke lidt ud på glatis ved at arbejde med at male, hvis man kan finde mig ikke. Ligesom pesticidikere, og vi kan holde sig til helt basale køkkenbordsteknikker. Men parallelt med det, så gik det så op for mig, at vi kunne også lave andre slags projekter løbende. Og det har vi så gjort. Jeg har hængt et lille udvalg af det, vi har lavet gennem årene. Og det har jeg lige gjort for at have noget at snakke om. Men som vi kan se, så kom der træsnit ind i billedet, der kom farver der, som vi ikke har så mange af her, men dog nogen der, en lille der. Og der kom alle mulige hybrider i de forskellige teknikker. En ting, der var meget åbenlyst, som måske virker. Jeg må så lige gentage det. Omkring grafik, så er der, taler man jo i kunstverdenen om original grafik. Og det er sådan et ret i virkeligheden mærkeligt begreb, fordi grafik er ligesom defineret ved, at man tryk er defineret ved, at man skal gentage, at man har en trykform, og uafhængig af den, så laver man et kunstværk, eller afhængig af det, ved brug af den, så laver man et kunstværk, som er separat fra trykformen. Og når man så siger original, så forventer man, at der kun er en. Så der er ligesom en vis forvirring i det. Men original i forhold til grafik, det betyder, at det er et kunstværk, som er lavet for at være et tryk. Altså det er ikke et billede af noget andet, eller et forsøg på at ligne noget andet. Det er lavet for at være specifikt det. Og noget, som fremgår meget tydeligt i Tals praksis, det er, at det samme motiv bliver vendt og drejet på vidt forskellige måder. Der er nogle eksempler her på nogle træsnit og nogle træsnit blandt andet raderinger, hvor det er samme, grundlæggende samme motiv, men det er ikke de samme blade af forskellige farver, det er helt forskellige behandlinger af det. Hvad betyder det at gøre det for en kunstner? For det første så, når man har en lille kobberplade, nu er det jo et særligt forum, vi sidder på et værksted, hvorfor kan jeg tælle mig at tale om lidt kedelige ting, før jeg svarer? Og det er, at hvis du ligesom befinder dig i den verden, der hedder, at du har en kobberplade, og du har et søm.
eller en spidsgenstand. Det første, du går i gang med at undersøge, hvad er det her for et instrument? Det vil sige, hvis du gør det let, hårdere, hakker, der er alle de forskellige ting, du kan gøre med søm og plade, og så se, hvad giver det. Det er uendeligt. Der er uendelige muligheder og varianter inden for det der sorte, når du begynder at tage ætsninger, eller når du drysser fint pulver på, og det bliver sådan en akvatente. Det i sig selv er så stort et instrument, at det er sådan en helt violin i sig selv. Du skal ikke gå til et grafik på den måde, at du siger, hvad kan jeg? Hvad er muligt? Du skal komme ind med noget, der slet ikke har noget med grafik at gøre. Og det er det, der hedder, du kan kalde det, hvis man skal bruge sådan en almindelig ord for det, et motiv. Du skal have en årsag til at tage kobberpladen. Hvis ikke du gør det, hvis du bare ankommer og siger, så medmindre du er Jesus eller noget af det, så er du fortabt. Der kommer sjældent noget særligt godt ud af det. Du skal have årsag. Og den årsag smider du på bordet her, og så begynder årsagen at lede efter muligheder og gerne udelukke en masse. Det er mere vigtigt at udelukke en masse, når man er heroppe, end at bare tage til sig og sige, nej, nej, nej. På grund af den årsag, til du er her. Når man beskæftiger det første, man gør, når man rækker ud efter, at man har fundet i det tilfælde, Niels snakker om det røde og det gule, helt den, der kan se derude. Jeg havde fundet, siden jeg var barn, så havde jeg haft dengang Gyldendals brøttebøger ud til folk. Så var der sådan en bog om Thor Heyerdahl, hedder det? Thor Heyerdahl. Og i hans skildringer og hans rejser, som jeg læste, der var der noget, der hedder The Little Frenchman, som var en big person i hele den fortælling om hans rejser, hvor som var en lille franskmand, der havde specialiseret sig i polynesiske skulpturer, der forresten var ved at forsvinde ud i junglen. Det vil sige, det var den her person, der blev beskrevet lidt, og der var et foto af ham, hvor han altid sad på en af de her skulpturer i junglen. Årsag til at blive ved med at vende tilbage til det her fotografi, år efter år, at det er det, man husker. Det, mig som kunstner er aldrig rigtig interesseret i, hvorfor man synes, det billede er spændende. Man kan sagtens sidde og fundere over det. Så kan du opsøge alle mulige eksperter, der kan sidde og udflætte dig for, hvorfor det billede. Men det er slet ikke, det er fuldstændig ligegyldigt. Sagen er, at du er interesseret i det. Derefter starter du en form for debat omkring det. Hvad går den debat ud på med det der motiv? Det går ud på, et, at blive klogere på det. Det betyder ikke psykologisk at finde ud af, hvorfor interesserer mig fra en lille franskmand, der sidder på en skulptur. Men det er at søge ind i, hvad er chancerne i det her billede? Hvad er det? Hvor er det, jeg skal hælde det hen? Hvad vej skal jeg tilte det her billede? For jeg er ikke interesseret i at bare lave et kopi af den her, kom her hos Niels. Jeg er interesseret i at hælde billedet i en særlig retning. Det bruger man grafik til. Man bruger også tegning og maleri. Der er ikke tale om skitser. Skitser er noget vrøvl, man har opfundet et eller andet sted, hvor man... Det er noget vrøvl. Alt det med skitser og vrøvl. Det betyder ikke, at man ikke kan sidde og øve sig lidt, men det er hele tiden en debat med det her motiv. Der er en anden grund til at bruge grafik. Det er at frigøre sig og gøre sig fri. Hvis man repeterer noget lang tid nok, så begynder man langsomt at eje det her billede. Du kan også repetere for meget, så du ejer det så meget, at det falder ud af hænderne på dig. Og det ikke er interessant mere. Du kan også eje det og repetere det så meget, at det stikker af for sin betydning og bliver det, man sådan helt klichéagtigt siger, abstrakt. Selvom det heller ikke rigtig eksisterer i mit hoved i hvert fald. Så for at svare på, hvad Niels spørger om, hvorfor repeterer man, så er det dels for at lære det bedre at kende, meget simpelt, og dels for at frigøre sig. Det dummeste tidspunkt for mig at lave grafik, det er, hvis et særligt motiv er ret langt væk, så er det ikke rigtig elektrisk og interessant længere. Det er godt lige før, når jeg er usikker på det. Det er godt midt i også, hvis der er noget, jeg ligesom sådan, jeg vil blive stærkere til. Det er også derfor, jeg har en overenskomst med Niels, jeg får en masse plader ind i studiet, fordi jeg kan lave det simultant med alt muligt andet. Jeg tror, jeg fik svaret. Jeg tror for ikke, at jeg snakker for lang tid, så stopper jeg lige. Jeg kan bare snakke videre, Niels. Ja, jeg har også svaret.
det der med at komme på et værksted og så vende rundt i mulighederne, det har jeg jo spillet på en gang imellem, fordi jeg samtidig bemærkede, at du havde en hurtig greb netop det med at tage en teknik og prøve den af i alle retninger hurtigt og se, hvad den dur til. Ja. Så jeg har i mellemrum har jeg så taget med den frihed, at ligesom, hvis jeg kom til at se noget eller tænke over noget, nogle gamle tryk eller noget andet, som jeg tænkte, der er et eller andet der kunne fungere for Tal. Det er sådan noget, jeg ville gøre med sådan en som Tal eller med sådan en som Kirkeby, som havde en meget klar tilgang til grafikken. Og det vil sige, at de er også meget robuste for, hvis jeg foreslår et eller andet, så er det ikke fordi, de skal gøre det, så er det fordi, at det måske kunne være interessant. Og hvis ikke det er interessant, så er de gamle nok til at sige nej. Så jeg har undervejs har ligesom været igennem nogle tekniske eksperimenter, men nogle kendte så ligesom, stilarter af tryk. En af det, man kalder reduktionstræsnit, hvor man kalder sig også suicide-træsnit. Okay. Hvor man starter med en træplade, og så skærer man højlysene væk, og så trykker man normalt en lysere farve i hele opladet. Og derefter skærer man videre væk i træsnittet, og så trykker man endnu en farve i hele opladet. Det vil sige, at man for hvert trin skal forholde sig til noget, som allerede er et faktum. Altså opladet er trykt så langt, og hvad gør man så videre for at løse det? Det var noget, jeg tænkte måske i Tals proces på et tidspunkt kunne blive til noget, og det blev det også. Der er flere af den slags tryk her. Der er nogle der, de to ved siden af de andre. Der er noget her, der er et her, og der er nogle derhenne. Vi lavede prøvede siden at arbejde med noget, der hedder klæder skyer teknik, som er en manieristisk greb fra 1700-tallet, hvor man laver en positiv tegning, og derefter lægger nogle ret flade farver i, som danner lysetoner og mellemtoner med meget stor sådan effekt. Det er noget, der er på de tre farvetryk, der hænger over hinanden derinde. Sort-hvide træsnit. Helt simpelt. Og Niels og Niels' folk, fordi det er jo et værksted med en masse dygtige mennesker, siger, ved du hvad, jeg foreslår, at vi smider en farve, en farve i den sorte. Den sorte, den ser sort ud, men den vil være sort lidt i en retning. Eller vi trykker to farver, og det er lige stadig sort, men det giver noget i farven. Så er det sådan noget, jeg så ikke kan overskue. Det er sådan en luksus, som det er ligesom sådan en glasur oven på en kage, hvor man tænker, wow, okay, det er da egentlig en mulighed, der er værd at overveje. Og det giver mig sådan et fancy effekt, jeg måske ikke selv ville have. Fordi jeg bare tænker, sort-hvid er fint nok. Og det synes jeg godt, at der er jo ikke noget, der hedder, at man ikke kan sige nej, som Niels selv siger. Man kan jo bare sige nej tak. Og så det vil sige, for at svare på det, at lægge en teknik foran en kunstner, den skal helst allerede ligge lidt i kortene. Derfor har Niels heller aldrig nogensinde foreslået, at jeg skulle lave fotogravyr. Han har flere gange forsøgt monotopi. Monotopi er en fantastisk teknik, og jeg vil afsløre nu, også for Niels og jer andre, da jeg sagde, at jeg ikke var gammel nok, så er det falsk beskedenhed. Det er simpelthen fordi, at jeg til stadigvæk ikke rigtig synes, jeg forstår godt, hvad monotopi kan rent æstetisk. Jeg forstår godt en masse ting, der er flot i det. Men for mig så handler grafik om, at man kan lave mere en. Det handler om en form for mangfoldiggørelse, og jeg er utrolig stædig omkring det. Jeg tror godt en dag, vi kan gøre det, men så bliver det bare, fordi vi gør det. Sådan er der også folk, der bliver gift. Vi gør det bare. Ikke nogen gange, det er noget bedre motivation. Det leder sådan lidt op til det næste, jeg havde tænkt mig at høre dig lidt om. Ja. Grafik er jo alle grafiske teknikker opstået for, at man folk gør idéer og billeder og tanker. Det er jo ligesom i 500 år, så var det jo ligesom det, som vi nu har internettet til. At det var måde, man fik spredt information så hurtigt og så nemt som muligt over så stor del af verden som muligt.
De funktioner forsvandt allerede i midten af 1800-tallet, da fotografiet dukkede op. Og meget hurtigt var de grafiske teknikker langt overlegen på masser af områder, især når det galt om at bringe billeder videre, og senere også til at lave trykpladerne og så videre til bogtryk og sådan. Så hele den der mangfoldiggørelses altså betydningen af det er blevet ændret meget stærkt siden. Og det er meget, meget nemt at mangfoldiggøre masser af ting. De fleste har en inkjetprinter stående, hvor man kan ligesom pege sin symbol på noget, og man kan tipsende 500 af dem ud i verden. Hvordan forholder du dig til det, som altså? For det første kan man sige, at jeg kommer ud af, at der har ting for Irma og for politikens forlag. Det var, hvad man havde på væggene. Hvis det gik rigtig højt, så var det, tror jeg, linoleumssnit lavet i 500 eksemplarer. Jeg kan også huske, jeg tror, at i mit barndomshjem var der også måske en enkelt Herup, fordi Herup virkelig lavede stort oplag. Og 60'erne og 70'erne handlede meget om at lave de her store oplag, fordi kun skulle ud til folket, kun skulle ud i alle menneskers hjem. Og hvis du laver det linoleumstryk, så kvalitetsmæssigt er der overhovedet ikke forskel på, om der er 8 eller 300, det er nøjagtigt. Nogle andre teknikker kan du ikke lave så mange, men der er masser af teknikker, der slet ikke. Det er ikke noget som helst kompromis, at der findes mange af dem. Jeg synes egentlig, det er en ret fantastisk ting. Jeg synes, det var ret fantastisk, den idé, den der folkelige idé med at trykke skud til mange. Jeg har bare valgt at lave mange tryk, men få af hver. Så egentlig er det lidt det samme stadigvæk. Der er bare ikke så mange af hver. Det man kan sige, hvis man tager noget så basalt som radering, det vil sige en kobberplade og et søm, der er det eneste. Der er en ting, ja, det garanteret kan der også laves printer, der kan gøre det. Hvis man kører hånden hen over det, så stregen på trykken, den er fysisk. På grund af kobberen laver en lille bule som trykfarve, og den går over i det våde papir. Det er helt noget særligt. Du kan ikke engang tegne dig til det. Det kan kun være sådan på en radering. Det er helt særligt. Det er også derfor, jeg igen og igen vender tilbage til noget så dumt som bare et søm og en beskidt plade. Fordi at det er det mest grundlæggende, og det kan ikke rigtig erstatte sig noget. Ikke som jeg ser det. Lad os sige, der kommer en dag, man erstatter det, og så er det fint nok med mig. Sådan er det gjort gennem hele historien. Mangfoldiggørelse i dag, de fleste kunstnere laver et mindre oplag, så laver man, jeg vil sige, et almindeligt oplag er 30, et eksklusivt oplag er 12. Er det ikke sådan noget? Jo, det er noget, jeg har. De laver sjældent noget over 30, mindre det er til et formål. 30 er også mange, og man kan også tænke sig, og man kan også, der er også afbildninger i bøger, det er uendeligt, hvor meget det så kommer videre og videre og videre. Igen, jeg håber, at svare. En ting, som jo gælder alle trykformer, det er, at man arbejder i et materiale og får et meget specifikt resultat i et helt andet materiale. Ja, det er jo for nogle kunstnere, i min erfaring, så er der måske en ud af, jeg plejer at sige 2 ud af 10, men jeg vil faktisk nok rette det til 1 ud af 10, der rent faktisk synes det, at det er interessant. Yeah. For mange så er det simpelthen, jeg kan huske, jeg talte med Richard Mortensen en gang om at prøve at lave tryk, og hans svar var ligesom, jamen, det bliver jo spejlvendt. Yeah. det må det ikke. Så var det samtidig slut. Men for andre kunstnere, som hvor jeg regner med, for en af dem, så er lige præcis det, at man arbejder til en vis grad i blinde, men samtidig at grafteknik er nogen, hvor man kan gøre ting meget hurtigt, og man kan vende en situation meget drastisk. Altså, de der tryk vil være noget helt andet, hvis det var tryk i lysskue, for eksempel. Og det er noget, man på 2 minutter kan gøre som trykker under
forarbejdet, ikke? Så man har en mulighed for at vende sine ting. Men det dummeste, man kan gøre, når man kommer ind her, det er at sige, at jeg har lavet et maleri, nu vil jeg lave det som et tryk. Altså på den måde. Nu skal jeg mangfoldiggøre noget, jeg har lavet her, i det her. Den rigtige måde, efter min holdning, det er, at man tager ideen og prøver den i grafikken. Niels sagde to ting, som er vigtige at snakke om, snakke om grafik. Spejlvending og blinde. Spejlvending i starten er ret frustrerende, fordi man, der er jo kæmpe forskel på, også om vi læser fra højre til venstre, eller fra venstre til højre. Og der er nogle helt sådan instinktive og kulturelle måder, vi bevæger os ind i et billede, hvor det vender, når ting spejlvender. Man lærer dog hurtigt at finde ud af, at hvis der er en vis logik på pladen, så fordufter logikken ikke fuldstændig, når det spejlvender. Det er sjældent, det er mere op i ens hoved. Det betyder ikke så meget som chok, som så stor chokket er, når man ser spejlvending. I blinde er fantastisk, når man er yngre. Og også grund til, at jeg altid, jeg tror, jeg var rigtig glad for det også. Nærmest før jeg malede, så forsøgte jeg selv at lave grafik derhjemme. Og det var på grund af det begreb, der hedder i blinde. De fleste grafikformer, man arbejder med, det kan man ikke se, hvad man laver. Og hvis man som ung kunstner har præstationsangst, man er alt for ræd for det, og man synes, det er uoverskueligt, og så er det faktisk fantastisk at arbejde i blinde. Det vil svare til, at man vågner midt om natten som digter og læser digterne ind i søvne og lægger det væk. Så er du sådan befriet for det første chok at se fiaskoen. Du kan vente til næste dag. I trykkens verden betyder det nogle uger senere. Husk, du kan gå tilbage og hakke videre på dem, og hakke videre på det. Det betyder, at du har fem stadier af en katastrofe, du begynder at lære af. Og det er utroligt gavn. Ja. Så det var tre meget vigtige ting. I blinde, spejlvendt, og det sidste var, lad være med at gå ind på et grafisk værksted og sige, se, jeg har lavet det her flotte maleri, nu vil jeg gerne lave det som tryk. Det er forkert. Sådan lidt hen mod ud. Er der nogen kunstnere ud over Kirkeby, hvor deres tryk har påvirket dig? 100%. Er der nogen specielle? Ja, men hvis vi er sådan i en dansk sammenhæng, så altså det sjove er, at jeg kommer ud af grafik meget mere, end jeg kommer ud af maleri. Det var meget mere det, der interesserede mig. Det er sikkert nogle tilfældigheder, man kan sige, som de færreste børn. Jeg kender i hvert fald ikke nogen, og kendte ikke nogen, der siger, jamen jeg malede som barn. Det man gjorde, især da jeg var barn, så tegnede vi som børn. Det gjorde vi. Og alle børn tegnede. Jeg tror, at det, der er overtaget i dag, det er computerspil. Det er alle mulige spil, Donkey Kong eller hvad det hedder. Folk, der sidder og spiller ting og spiller, så bliver de gode til det. Nej, man tegnede, og det var også populært hos de voksne, for så tidede man stille. Men pludselig man kunne tegne alt det, man var bange for, alt det, der var frækt, alt det, der var forbudt. Det var et totalt frirum. Nu sidder der en mor til en af mine bedste kammerater, før jeg var barn. Han var faktisk bedre end mig til at tegne. Min fætter var også bedre end mig til at tegne. Fordi man som børn havde nogle helt særlige parametre for, hvornår noget var godt tegnet. Det var selvfølgelig, hvis det lignede. Og havde man nogenlunde styr på perspektiv, man kunne lave en tank fra siden, oppefra og særligt svært forfra, når man gik lige ind i løbet på den her tank. Det var svære ting. Da jeg begyndte at interessere mig for kun måske tilfældigheder, en daværende svigerfar havde et helt bibliotek af kunstbøger, hvor det første, det var Holger Nielsen, Søren Hjort, Holger Nielsen, alle de gamle. Hvad hed den foranværende professor på akademiet, der synes så meget? Alle dem der, som jeg kan se, jeg ved, at de fleste af jer kender, også uden I ved, at de kender dem også, fordi det var hvad der ligesom repræsenterede kunst. Nu siger jeg ikke gamle, men 50'erne, 60'erne, 70'erne, det var sådan noget, jeg kiggede på. Og især sådan noget Søren Hjort, de der tre, og jeg gik ind på kårestiksamling, hvor man kunne få lov at sidde, så bakke det hen foran, og så kunne man sidde og kigge på de der ting. Det var helt suverænt. Jorgens grafik kiggede på. Kirkebys grafik var frustrerende for mig i starten. Hans maleri var frustrerende for mig i starten. Jeg kunne forstå det. Og så langsomt begyndte jeg at forstå det, og der har jeg kigget på utrolig meget. Jeg har kigget på så utrolig meget. Det er ikke alle billedkunstnere, der er gode grafikere,
Og det er ikke alle gode grafikere og gode malere. Der er faktisk flere. Der er mange kunstnere, hvor man siger, at de er ekstremt stærke grafikere, så de er okay malere. Det er faktisk ret ofte. Billedhuggerkunst og grafik hænger også sammen på sådan en bizarre måde. Ikke kun på grund af tegningen, men på grund af det fysiske. Grafik er fysisk. Det er fysisk tegning. Alting har en pris. Alting kan... Du kan skære dig på det, og det har en fysisk pris på samme måde som billedhuggerkunst. Jeg vil sige, at i min verden er det meget mere knyttet til billedhuggerkunst end egentlig til maleri. Rent fysisk. Ja. Det er sjovt nok noget, jeg selv har bemærket meget, når de tryk, vi nu laver, de havner på udstillinger rundt omkring. Jeg tror, det rigtig gik op for mig på et tidspunkt, hvor der var en kirkebyudstilling, som kun bestod af bronzer og grafik. Ja. Og det var ligesom så tydeligt, at de to teknikker, de havde begge to, ligesom den autoritet, det er ikke noget, man så piller det bagefter. Altså det man ser, det står ligesom fuldstændig fastbestemt. Man går ikke hen og normalt og sådan retter lidt til på en bronze, eller tegner lidt videre på et tryk. Det ligger lidt i teknikkerne, at de har den der autoritet. Jeg husker som barn, da når jeg tegnede, så på et tidspunkt havde jeg tegnet en and, der fløj over nogle sind rigtig godt. Og en af mine klassekammerater sagde, gud, det ser næsten ud, som om det er trygt. Ja. Og den gang tænkte jeg, det var mærkeligt, fordi jeg havde tegnet det, og hvorfor skulle det være bedre, hvis det var trygt. Ja. Men siden er det gået op for mig, at det der autoritet, som grafik kan have. Jeg kan bruge et eksempel her. Sådan en som den lægstænde har jeg taget ved. Den er lidt taget ved på samme måde som de der, at det er sådan en fuldstændig banal teknisk set. Simpelt så simpelt som det kan blive, men det har et udtrykskraft, som er, kan man sige, helt ude af proportion i forhold til det. Altså som kunstner, så det vigtigste, det er faktisk at udvikle ens motivverden, og man skal udvikle en form for sensibilitet omkring, hvad man gerne vil, og den der verden, som faktisk egentlig ikke har særlig meget med kunst at gøre, man kunne også bare være et menneske, der havde alle mulige interesser og var dybt inde i det. Det er det vigtigste for en kunstner at udvikle. Instrumentet må godt hanke lidt efter. Det skal nok følge trop. Det er endnu værre, hvis du udvikler et utroligt fint instrument, men du er ret uklar på, hvad det er, du skal putte ind, og hvad du skal spille med din violin. Det er meget grundlæggende, og de år, jeg har undervist nogle år, gør jeg mere, men hvis man for eksempel, og fred være, men det er ikke noget særligt land, men jeg fik indimellem i Düsseldorf elever fra Østeuropa, som havde virkelig en klassisk uddannelse bag sig. Altså, de kunne de vildeste ting med at male, men de var helt blege. De kunne slet ikke, de vidste ikke, hvad de skulle bruge det her instrument til. Og det er jo utroligt svært at korrigere bagefter. Det er næsten ikke til at mere gøre. Altså, der er ikke de flade, du skal give dem for at få løsnet op på det der. Hvorimod, hvis du har en person, der er helt rundt på gulvet og strider i alle vegne af idéer og er helt utålig at være sammen med, og ikke kan finde ud af at tegne, det vil man meget hellere have. Fordi det skal nok følge trop. Hvis man lærer ligesom at trække ens motiv, og så skal teknikkerne godt følge med. Det kommer også tilbage til det at være på et grafisk værksted, at timingen mellem værksted og kunstner skal være ikke at lægge for stor en palet op af muligheder. De fleste kunstnere kommer her og er voksne, så de kan godt finde ud af at kigge den anden vej. Men det kan være en dræber, det der. Ja, et spørgsmål, du sagde, det der med fotografierne, som de ligesom er til side, og din begrundelse for. Det vil jeg gerne komme ind på. Altså, jeg tror, fotografører, for dem, der ikke ved det, hvordan forklarer man kort? Fotografører er en dybtryksteknik, hvor man fotografisk og kemisk overfører et motiv til en kobberplade, og pladen trykker præcis som en radering. Det er en meget tidlig måde, en af de tidligste måder at få et fotografisk negativ over på et stykke papir som positiv.
Det var stort set perfektioneret omkring 1850, og var en meget eksklusiv måde at gengive et foto på. Det er det stadigvæk. Det er stadig en af de smukste måder. Men det er også en meget... den har også sin egen æstetik, kan man sige. Den... Selvom man kan have med foto at gøre, hvis ikke man er interesseret i at gå ind i den særlige udstråling, som en fotogravyr har, så er den ikke særlig, egnet. Det er ligesom en ædel teknik. Altså, jeg har ikke noget... Jeg har, de mange år, jeg er kommet ud, har jeg set, at det i mange år har været den mest foretrukne. Der er utrolig mange kunstnere, der har benyttet sig af den, fordi de arbejder med fotografisk materiale. Og det er en utrolig elegant teknik. Jeg interesserer mig bare for det, man kan lave med hænderne. Alle de ting, forholdet mellem idé og hænder og fysik, interesserer mig. Det interesserer mig ikke det andet. Og det ikke interesserer mig i forhold til andre folks arbejde, men ikke i forhold til mit arbejde. Der har det aldrig været attraktivt. Jeg interesserer mig i der, hvor at der er en plade, der er et stykke træ, linoleum eller en sten, og der er den der form for reaktion. Der er den der ting med at nærmest at føle, at lige så meget man er afhængig af det her materiale, lige så meget, så er det bare noget på vejen, man benytter sig af. Og der er fotografi jo aldrig ligget til højreben for mig aldrig. Jeg har lavet collager, jeg har lavet ting, hvor jeg har brugt andre mennesker fotografier, men jeg har aldrig nogensinde haft lyst til at lave det herude. Selvom det er utrolig elegant, så er det aldrig ligget til mig. Heller ikke som, de behøver ikke at have fotografi. Man bruger den teknik på, det kunne også være andet. Ja. Hvis man laver noget på det andet medie, eller sådan, det har jeg ikke. Nej, der er for stor en abstraktion i det, sådan teknisk, som gør, at mine fingre er eksploderet. Og det er ikke, det, jeg siger ikke, at hænder er bedre end teknik og sådan noget. Det siger jeg ikke. Jeg siger bare, det er den måde, jeg arbejder på. Det giver mig også en kæmpe glæde at gøre det. Jeg synes, det er sjovt. Og der ligger, hvor banalt det end lyder, en vis form for intelligens i hænderne, som jeg holder af. Men den der intelligens i hænderne og det med at bruge hænderne, det har jo i virkeligheden også kombineret, skal det? Jeg tænkte på sådan en som Hockney, som du brugte, ja. iPad og, ja. og telefon og sådan noget, til at lave nogle sjove ting, eller ja. Nogle fine ting, ikke? Og han har jo også arbejdet med at få det printet ud på en eller anden måde. Og det bliver nemt et flat, hvis man printer ud fra en iPad eller sådan noget, et billede. Det har ikke rigtig nogen kvalitet. Men hvis man bruger fotografien der, kan det så ikke være noget at få forældet i noget, der er andet? Hvis det var, vil jeg sige, at det at arbejde med kunst var, nu skal det ikke lyde forkert, men var et pædagogisk projekt, så kunne det være godt at gøre det for ligesom at prøve mig selv. Men det er måske ret tidligt i ens arbejde, så gør man sådan nogle ting. Man udfordrer sig med noget, der slet ikke ligger foran en. Fordi hvorfor er det ene bedre end det andet? Man ved stadig ikke, hvad vej man er på vej hen. I Hockneys tilfælde tror jeg, at han har bevæget sig i hans kunst hen mod en bestemt form for distance og fladhed. Og der kan det være rart at lade noget løbe stærkere end dig selv. Det vil sige iPad, telefon, udprint. Fordi det er lige en tak mere. Så er der sådan et spillerum mellem det, du kan lave med dine dumme hænder, og så den der iPad. Jeg tror, det har været rigtig godt for ham. Det har jeg aldrig været interessant for mig. Aldrig. Og det sjove er, hvis man ser, at der er sådan en film af Hockney. Jeg holder meget af Hockney, så han er en rigtig god kunstner. Rigtig interessant på mange måder. Hvis man ser Hockney stå ude i et landskab, som han lavede sådan en film, hvor han står i et landskab og forsøger at male bare hans hjemmeegn. Han står med det her stort lærred, og vinden blæser, og det er sådan ret flot, fordi det, der er også noget, der, og det er ret gavmildt af ham, at han står og lader dem filme det, fordi det går sådan lidt galt for ham. Det går galt i den forstand, at han kan ikke takle den der mangel på kontrol, han får, og han kan heller ikke rigtig omsætte det. Det bliver sådan irriterende for ham. Filmen er bedre. Filmen om det er god. Ligesom nogle gange kan man også mene, at billeder af Bacons atelier er også noget helt særligt, som er nogle gange næsten bedre end det, man ser af Bacon, kan man mene. Så der er et eller andet der, man kan sige, Hockney spænder sådan en fladhedshest foran sig for træk den vej.
man kan også se, at fladheden kommer også til kort, når han står ude i et stormvær, ikke? Som jeg har set. Nu bliver jeg et del på kunstmæsser, og der er ofte nogen, der har det der bredt af Hockneys iPad-tegninger. Mm. Og når man ser dem, så forstår man fuldstændig, hvorfor Hockney gør det, efter min mening. Præcis det der, at han vælger et medie, der løber for hurtigt og er ude af kontrol og ser, hvad der sker. Og han garanteret opdager nogle ting, han ikke kunne have opdaget med pensel. Så jeg kan ikke se det interessante, men det sjove er, at selve det der print i sig selv ikke har voldsomt meget karisma. Altså det er svært at forstå, hvorfor han så ikke laver dem som plakater og trykker 500, for eksempel. Men selvfølgelig, fordi de hænger der som nogle meget kostbare objekter. Fordi man har kunstigt begrænset det antal, man valgte at printe til måske 5 eller whatever. Du sagde også, at man kommer ikke med et færdigt materiale, så det vil jeg gerne have lavet grafik af. Det tredje ting, du sagde, var, man starter ikke med redskab. Altså, ja. Man starter med at få noget inspiration og lyst og hvad det er. Ja. Og simpelt skal det være. Du skal helst finde dit instrument eller din teknik. Det skal ideen svare på. Jeg vil sige, at en måde, man kan sammenligne alle de her ting på, det er, man er til et konfirmation eller sølvbryllup, eller et eller andet af de der begivenheder, vi alle sammen er til. Og der er mange forskellige. Vi ved, nu er der sådan en helt dansk tradition, der hedder, der er den ene tale og den anden tale. Men vi ved også godt, at hvis der er en eller anden onkel, der rejser sig op, som har skrevet en tale fuldstændig hjemmefra, fuldstændig, og den starter selvfølgelig med, jeg er ikke en god taler. Og så læser han den op, og man ved, hvordan man tager selv og gør sådan her. Måske tager han faktisk ud med, at han får sagt en masse rørende og fantastiske ting, han har tænkt over, han har siddet foran. Så er der den anden onkel, eller tante, det er ikke noget med køn at gøre. Onkel lyder bare godt. Så er der den anden onkel, der stiller sig op. Det første, han gør, det er, han vælter glasset. Så er der sådan, så er alle folk, der sidder her, okay. Det næste, han gør, når han taler, han spytter. Og han stammer. Men mens han sidder og gør det, så går det op for en, at han virkelig har noget på hjertet. Han ved ikke helt, hvordan han skal sige det, men han har sgu en ægte, autentisk historie, han vil viderebringe. Den onkel vinder den aften. Og vi alle sammen husker ham. Selvom at det er sådan meget romantisk nu at snakke om det på, så er det kun lidt det samme. Hvis du ved, at der er et eller andet, du vil, du ved ikke helt, hvad du skal række ud efter, men din vilje er der, din lyst og din du ved det, så 100 gange hellere det, og så kan du fumle her og lave fejl, og du kan faktisk tillade dig utrolig mange fejl. Hvor den anden vej, hvis du er ham, der har bare skrevet tegnet, det er ligegyldigt, hvor elegant du er, ligegyldigt, hvor mange grader af sort-hvid du forstår, og hvor mange fine overlappende farver, de falder i søvn. Det er sådan der. Meget romantisk sagt, men der er noget om det. Spørg igen. Ja. Altså, hvis er et meget simpelt ting, man vil gøre noget ud af, ja, så behøver det ikke at være. Så synes jeg, at det præger på grafik, fordi et maleri kan være meget simpelt. Du kender mig selv. Meget simpelt. Ja. Så det svarer ikke alene. For mig, der er faktisk overhovedet ingen forskel på, om det er maleri eller det grafik. Der er ikke noget med det ene hierarkiske over det andet. Det er allesammen en lang form for debat, form for noget, man rækker ud efter, man ikke helt ved, hvordan man skal gøre. Jo ældre man bliver, ændrer det sig også. Det er sådan anderledes nu. Nu begynder det også at have sådan en emotionel karakter, man føler, man der er i hvert fald noget der, man kan styre. Og styre, mener jeg, hvad styrer man på et stykke papir? Ikke særlig meget. Men man kan gribe bagud, man kan gribe frem, man kan få en form for emotionel kontrol eller spillerum. Det er noget, der betyder mere, synes jeg begynder at mærke mere, end at det var pænt. Ung kunstner, det er pænt sagt. Men jo ældre bliver, kan mærke det til.
Ja. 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 Jamen for det første, da jeg startede hos Niels, så var der på sådan et værksted, der er alle mulige forskellige kunstnere, der kommer her. Der er kunstnere, som Niels inviterer. Der er kunstnere, som betaler for at være herude. Så der er sådan en hel spektrum. Det er ikke kun alt, der er bare så helt fantastisk, for du kan også bare betale for at komme her. Det betød, at da jeg startede ud, så var der ganske få. Der var kun de dårlige kunstnere, lad os bare være helt hård at sige, de dårlige kunstnere, der lavede sådan noget håndlavet grafik, og så mig, og Per. Og ganske få andre. De fleste andre bevægede sig i retning af meget mere tekniske ting, hvor man afleverer et print til Niels, og så får man et fotogravyre. Mere og mere blev det der håndlavet skubbet ud. Og det er ikke nogen dårlig grund til, at håndlavet igen, jeg gentager, før det kommer til svar. Håndlaget er ikke bedre end en computer. Vi er ikke ude i sådan noget der. Det er bare et valg, og det er bare, hvad man selv synes er muligt. Jeg har over en overrække bevæget mig mod, interesseret mig for at lave det, vi sådan populært vil kalde figurativ. Det vil sige, den der helt abstrakte fortælling vil jeg gerne fortælle via noget, jeg kunne fortælle dig over telefonen. Lige i øjeblikket, nu snakker jeg ikke lige i øjeblikket, men jeg vil ringe til dig og sige, jeg er i gang med at, jeg har det her foto, jeg har beholdt i mange år, af en lille franskmand, der sidder over på en polynesisk skulptur, der forresten er ved at forsvinde. Det er det, der interesserer mig. Altså, jeg kan fortælle dig, hvad det er, jeg laver. Det er utroligt svært at forklare over telefonen, hvad det abstrakt maleri er. Det bliver altid sådan noget vrøvl med nogle farver. Jeg kan ikke lide den der form for snak. Jeg kan godt lide en konkret snak. Jeg kan godt lide, at det vi tager udgangspunkt i noget, man kan tale om. Og derefter så forsvinder det mellem hænderne på en. Ligesom den her historie, man tænker, nå men det her, det er jo de her to ting. Det er jo en flaske, og det er en karaffel og et glas. I det øjeblik, man har snakket om det, så er der noget, der begynder ligesom at kollapse. Og det der såkaldte abstrakte rum opstår der. Der er et eller andet, der ikke stemmer. Det er det, man kalder unheimlig, eller det der sådan mærkelige håndtryk, man kan få af et figurativt billede. Man synes, man ser på én ting. Man synes, man ser på noget, og så føler man også, at det er noget andet, man ser på. I mange år af det her har jeg været interesseret i det. Nu har jeg malet en lang serie billeder, som er meget figurative. Næsten alle sammen kan vi sige, om det er en mand, der går ned ad gaden, eller det er en nøgen mand. Det er nogle ting, der står på et bord. Jeg har simpelthen ville have det helt hen i så stor en grad af banalitet som muligt. Nu har jeg de sidste 2 år interesseret mig utrolig meget for, det er også derfor, det er interessant i forhold til grafik, og simpelthen at prøve at se, kan jeg lave figurative skulpturer? Kan jeg lave den her dreng, der kommer gående, eller hvad med at lave en hund? Altså noget, der faktisk er fuldstændig dumt. Men hvis man tænker over det, hvis man ser det, som de fleste af alle jer, jeg tør at sige næsten alle jer, har den i lommen, sådan en telefon. Hvad befinder der på folks telefon, unge som gamle? Det, de har spist. En flot buket blomster. Deres venner. Dem selv. Det er jo stort set de ting, der interesserer os. Lad os sige, indholdet af iPhone var utrolig sofistikeret. Det er jo stort set det samme. Folk uden tøj på. Kæresten uden tøj på. Manden uden tøj på. Det er det samme banale i sådan lidt tiltet versioner, folk har på deres telefoner. Og derfor tænker jeg sådan, og desuden, det der er på vores iPhone, det stoler vi ikke rigtigt på, for vi ved, der er de her utallige filtre, der kan få os alle til at se ud på alle måder. Så den der telefon og billedmateriale, det stoler vi ikke på længere. Så er der maleren, ham har vi aldrig stolet på. Fordi vi altid vidste, at han er jo bare malet det, og han er jo forskønnet det, og han har jo hugget det i stykker, som han ville. Og fordi udgangspunktet er, at vi stoler ikke på maleren, så er en mærkelig regnestykke begynder han at blive pålidelig, fordi det er jo bare lavet af en. Og det vil sige, at jeg nåede et stykke vej med at male det, og nu prøver jeg, prøvet meget længe nu, eller 2 år, jeg virkelig intens gjort det, arbejder med at prøve at lave figurer, jeg kan stole på, og jeg tror på. Det er jo det, jo ældre man bliver, jo mere skubber en uddannelse bag dig, som gør alting på en måde nemmere. Der er også visse ting, der bliver meget, meget sværere for dig.
spørgsmål, der bliver utrolig vanskeligt på grund af den uddannelse. Meget utrolig vanskeligt at modellere figurer og bygge dem op og tro på dem og synes, at jeg synes, at det giver mening. Så det er jeg utrolig optaget af nu. Så er jeg optaget af at male sådan nogle billeder, som de fleste af jer har på en telefon. Det er helt almindeligt. Ja. Vi har 3 minutter, hvis der er et spørgsmål. Ja. Det er sådan lidt mere om proces. Du sagde til at begynde med, at du får lov på pladerne mere. Ja. Og så er det sikkert penslet, så ligger de billede til tasken og sådan noget. Men, nogle gange. Ja, men hvad fik dig til at tage den beslutning? Var det svært? Altså, fordi jeg tænker tit, det må være svært, når de står her og arbejder. Det vil jeg have svært med. Ja, men jeg kan utrolig godt lide at arbejde her. Jeg synes, at det er dejligt, og der er visse ting, jeg vælger at lave her. Men det er især radering, altså kobberplader. For dem kan jeg tage mine af rejse, og jeg kan ligesom have dem liggende ved siden af. De er sådan et godt, som jeg sagde først, en god diagonal at skubbe ind i forhold til, at du debatterer med dit stof. Det har det været nødvendigt for mig. Jeg vil det faktisk vil sige i dag, at medmindre det er noget, der er meget teknisk krævende, hvor jeg skal have Niels ved siden af mig, og vi skal teste noget, så jeg ikke bryder mig om. Da Niels ved det, han kommer ud med krukker med mærkelige substanser og siger, prøv det, men du må godt putte den her vand i. Han har også været ude af, det var meningen, at jeg skulle have en træplade med, vi kunne vise jer i dag, men det kunne jeg ikke få fat i dag. Så mange ting. Men det er også fantastisk at sidde og arbejde her. Det er klart, og det giver også noget helt andet. Så, men det er jo to forskellige ting, der var klar. Ja, og det der med, at kobberplader ligger og bliver krasset i en taske, det kunne, hvis du ville. Bare pakke dem ind i avis, ja. Så gør det ikke. Men nogle gange er det rart. Det er rart også at få sådan en plade, der allerede har taskens gang. Ikke? Så. Ja, noget mere? Har du noget, Niels? Nej, jeg synes, jeg er det. Når jeg rejser mig op nu, så går jeg ud af døren med de to hunde, så... Apropos mobiltelefon, må jeg ikke tage et billede af jer? Tak. Men det skal være her. Jamen, det skal være lige her, og jeg prøver, det er kun til mig selv. Jamen, lige så når jeg lader som om, jeg rejser mig snart. Kan du fortælle imens, hvorfor du vælger de oplag, du vælger? Altså, de antager... Ved du hvad? Man kan sige sådan her. For mig er et stort oplag mellem 20 og 30. Det er sådan et gedigent oplag. Et lille oplag er 12. 5, det betyder, at Niels og jeg kigger på hinanden og siger, det her er mest noget, vi gør, fordi vi gerne vil. Det er nok kun os. Til gengæld er det sjovt, at vi tager også fejl. Der kan være nogle af dem der. Det er ikke kun fordi oplaget er lille. Der er bare noget. Heldigvis har man ikke styr på, hvornår noget folk kan lide. De der indigotryk der. Ja, ja. De der tryk der. Som der, altså det vil sige, at der er også visse ting. Der er også ting, som, hvor man tænker, det bliver altid under 30. Jeg tror ikke, at vi i mange år har lavet noget, mindre det er til noget, der er over 30. Handler det om kærlighed? Eller sådan, altså er det til... Altså i forhold til oplag? Ja. Altså. Nej, altså jeg vil sige, kærlighed, så jeg synes, jeg vil score nogle billige point, hvis jeg begynder at sige kærlighed. Fordi... Det lyder også lidt cheesy, det er ikke sådan en, det er bare sådan lidt... Det handler mere om at tænke... Jeg har faktisk et ret emotionelt forhold til numre. Jeg ved godt, det er en sjov joke i forhold til, at det hedder tal. Jeg kan godt lide, for eksempel, så kan Niels sige til mig, jeg kommer med 10 plader. Så nej, du må ikke komme med 10 plader. Det er et utroligt dårligt nummer for mig. Jeg ved ikke noget med numre. Du må komme med 8 eller 12. Så jeg har altså nogle ting med numre, men det er... hvis du kan mærke, at du har et forhold, så kan vi skal lege med det. Men i princippet har jeg ikke noget dybere med det. Der er ikke noget, som... Vi tog en beslutning sammen, at vi ovenpå... At vi laver et relativt lille opdrag. Og det er også fordi, jeg laver så meget. Jeg vil hellere have, at der er meget forskelligt. Jeg vil hellere have, at der er et tryk, hvor man siger, okay, hvordan kunne han have lavet det der, men også det der? Hvad, er det den samme person? Det er altid for sjovt. Det er faktisk i bund og grund amatørens måde. Og det er ikke fordi, jeg forsøger at gøre mig til amatør på den måde, at jeg har også frarådet alle mine elever at gøre det der, men det har været min vej. Der har ikke været noget andet, end at før det var for sent,
så opdagede du, du bliver ved med at, du bliver ved med at løbe for din egen hale. Hvis du bliver ved med at løbe for din egen hale, så hedder det efter et stykke tid ikke det. Så hedder det bare, at du er utrolig nysgerrig på, at du hele tiden ser, hov, det der det gik af helvede til. Lige det der gik af helvede til, men lige før det, der hvor tommelfingeren er, så er der sgu noget, der kan lykkes. Og hvis du bliver vant til at sige, hver gang du rækker ud efter den der, så er der også ting, der, der er interessante. Det er interessant. Der er alt det her summen og uddannelsen, du lægger bag dig, der gør ting nemmere. Bunden for dit bundniveau bliver højere. Det er meget svært for dig at lave noget rigtig dårligt efter et stykke tid. Til gengæld er der også visse valg, du gør, som er utroligt vanskeligt for dig at gøre. Fordi at du har så stor en uddannelse. Så som at lave en skulptur af en mand, der sidder og maler sig som pjerret. Altså det er utænkeligt, hvordan jeg skal gøre det. Jeg vil utrolig gerne, men den der uddannelse gør, at det kan jeg ikke. Jeg vil meget gerne. Tak for i dag. Du rejser meget.